alle andre før mig, der holdt fast i magten med en mindretalsregering. Jens Otto Krag i 1964 for eksempel. Og Jens Otto Krag havde hår. Med selve hovedaftalen, der således vil ende med at være til gavn for samtlige parter. Betød det ja eller nej? Jeg skal sørge for, at det her skvadderhoved bliver. Det her er ikke nogen dansk krise, det er en international krise. Men hvad kan Hans gøre ved det? Fem! Nummer fem. Regeringen vil gøre alt for... Statsministeren i lokalet? Nej, det er fjernsynet, der kører kanal 5. En illegal indvandrer i køkkenet, Saxo Banks luskede opkøb og en kumranistansk pædofil i gæsteværelset! Er der andet, man ønsker at dynge ind over mit syndige hoved i aften? Det er der sørme! Der er hele den forpulede globale CO2-drivhuseffekt! Tak for det!